Åh, hus! Hvor er du henne? Jeg tænkte, vi lige kunne samle de her rekognosere. Og melding til mig, når I er klar, så kan I eventuelt lige to tage en anden talegruppe, hvis I har flere terminaler med. Eller så må vi få det tjekket videre på den hus. Rune, når I er klar, så sig til Thomas, så rykker han afspringen ud, så det bliver gjort samtidig. Det er lige med en skift. Ja, det var sket nok. Om så er der andre, der kommer ind, så er der en af grunden af rundt Jeg skal spørge den.